Abby. Abby, vi købte en sandwich til dig, så du ikke småspiser af vores. Kom og få din sandwich. Kom og få din sandwich herover. Vil du have din lille sandwich? Abby. Hallo, Abby. Er du okay? Jo, tak. Hvad laver du? Goddag, Patricia. Skriv ud af min mands følelse! Hey venner, se lige her. Kevin, kom herind. Jeg følte til at blive Ghostbuster, okay? Og intet kan stoppe mig. Det er slet ikke godt. Tak for opgraderingen. Lad os sappe det slimede kryb. Mand, det er et stort gustent optog. Jeg fik lige øjenkontakt. Okay, lad os poppe nogle balloner. Jeg har drømt om at dø. Ikke just modstandsdygtig mod skarpe genstande. Har du savnet mig? Velkommen tilbage! Råber jeg! Lad os redde byen og få vores elendige receptionist tilbage. Vi finder aldrig en ny, der er så pæn. Det var ganske enkelt smukt.